Jeg er nok en lidt spøjs person, når det kommer til grønne planter, altså stueplanter, fordi jeg gider jo ikke denne her ganske almindelige stuebirken, man kan have. Jeg har i stedet for valgt at kaste mig ud i et projekt, der hedder eksotiske planter. Og det betyder ganske enkelt, at jeg for cirka 3 år siden købte en masse forskellige frø til eksotiske planter, som jeg så valgte at plante ud, og nogle af dem fik jeg også til at spire. Det var ikke mange, men det lykkedes mig med nogle af dem. Jeg havde blandt andet 3 palmer, som jeg fik til at spire. Desværre lykkedes det mig så også at slå 2 af dem ihjel igen, fordi at på 3 år, der når de en vis størrelse, og på et tidspunkt, der skal de plantes om igen. Og desværre lykkedes det mig i hvert fald på 2 af dem at knække roden, da jeg skulle plante dem om, med det resultat, at planterne gik hen og døde. Men jeg vil sige, at mit projekt har ikke været helt forgæves, fordi undervejs har jeg så leget med nogle andre forskellige eksotiske planter i stedet for. Og mine planter, de har stået ude hele sommeren, og jeg har netop lige taget dem ind på min terrasse her, fordi nu er vi nået september måned, og vi nærmer os også stille og roligt en periode, hvor at vi på et eller andet tidspunkt går ud, og den tager nattefrost igen. Og er der noget eksotiske planter ikke kan lide, så er det nattefrost. Og det betyder, at de her planter kan ikke stå ude om vinteren, de kan kun stå ude om sommeren. Så nej, jeg har samlet dem alle sammen ind, og de står her på terrassen nu. Jeg tænkte, at jeg lige ville prøve at vise dem frem, når nu vi lige vil have noget hertil. Og en af mine stoltheder, den står herovre. Denne her. Det her, det er en dadelpalme, og den er 3 år gammel. Og den er jeg faktisk super hammerende mega stolt af, fordi at den har været 3 år om at nå hertil, men i sommer her har den virkelig begyndt at tage fart, og jeg synes, det er super fedt at se. Den næste, jeg har, den står herovre. Den herovre, den er også 3 år gammel. Det her, det er citrontræ, og den har også virkelig, virkelig været glad for at komme ud i solen og stå. Den næste, jeg har her, det er en appelsin, og den er jeg også super stolt af. Den her appelsin, den er fra sidste år, så alt andet lige må man sige, den har virkelig taget ved. Den har virkelig også været glad for at komme ud i solen og stå. Den næste, jeg har her, det er den her lille en her, det er en mango. Og der tog jeg simpelthen sten fra en mango og fik den til at spire. Den er fra i år, så jeg er ret spændt på at følge den. Herovre, der har vi så, det er faktisk en ananas. Jeg tog toppen af en ananas og satte den i vand, og så fik ananasen til at slå rødder. Og da den havde slået rødder, så plantede jeg den så ud. Og den er faktisk, jeg er i år den 2 år gammel, og den bliver også ret sjov at følge. Herovre på bordet har vi så yderligere nogen. Både denne her og denne her, det er appelsiner. Som nævnt før, jeg har jo den anden appelsin, og min plan er faktisk at se, om jeg kan finde nogen, som vil have de her 2, fordi jeg vil egentlig kun have 1 eksemplar hver plante. Så i stedet for at smide dem ud, så håber jeg på, at jeg kan finde nogen, som vil overtage dem her, så de kan arbejde videre med det her projekt. Og så har vi denne her. Det er så en Venus fluefanger. Og den er egentlig også ret sjov, fordi i foråret, der lignede den ikke en, der ville overleve. Jeg var faktisk ret meget i tvivl på, om ikke den ville dø. Men man må jo nok sige, at her hen over sommeren, at den virkelig tager ved. Den har virkelig været glad for, at hun har stået i solen også. Så det er mit lille projekt, som jeg er rigtig, rigtig stolt af. Det er rigtig sjovt at arbejde med det her. Og når nu vi nærmer os efteråret her, og inden jeg tager dem helt ind i stuen, så kan man se her, jeg har sådan en fin terrasse her, som de er sat ud på. Og her kommer de så til at stå. Jeg har lige lidt tid endnu i hvert fald. Indtil vi nærmer os, at temperaturen de begynder at falde så meget, som det er nattefrost. Fordi så skal de ind, fordi det kan de altså ikke lide. Det kan de ikke tåle. Så jeg er bare med de dyr alle sammen. Og det vil være ærgerligt. Ja, det var mit lille projekt. Noget, som jeg synes egentlig er super sjovt at prøve at følge, og det er nok ikke de sidste planter, jeg eksperimenterede med. Nu må vi se.